Gribskov fylder 10 år, og dermed vil Ugeposten og Frederiksborg Amtsavis gerne lave en Gribskov-kanon på, hvad der er det fedeste i Gribskov. Vi vil derfor spørge eleverne på Gribskolen, hvad de synes er det allerfedeste, og de kommer med deres egne bud på, hvad der er det fedeste i Gribskov, og dem vil vi gerne dele med jer, fordi vi synes, de er super fede. Hvad er jeres yndlingsting i Gribskov? Aktiviteterne. I Helsing er der en helt god svømmehal, hvor der er alle mulige ting, man kan gå til. Hvad synes du det fede er ved Gribskov Kommune? Vi har en dyrepark, hvor der er dyr i, sjovt nok. Hvor ligger den? I Esrum. Så har vi Victor og Victor, og hvad synes I er det fedeste i Gribskov Kommune? Jeg synes, at det er svømmehallen. Jeg synes, det er kunstbanen i Græsted. Kunstbanen i Græsted? Ja. Hvorfor synes du det? Den er god. Så skal vi bruge det. Pigerne? Ja, pigerne. Hvad synes du er det fedeste i Gribskov? Det er svømmehallen i Helsing. Hvorfor? Jeg kan godt lide at svømme. Jeg synes, det bedste i Gribskov er fritidsklubben. Fordi at det er meget dejligt, at man ligesom har et sted at gå hen efter skole, og man får mange venner. Hvad synes du er det fedeste i Gribskov? Natur, fordi natur, det er meget godt. Vi har fået nogle super gode bud på, hvad det er, man kan se og lave i Gribskov Kommune. Ifølge eleverne på Gribskov, og de bud, vi har fået, kan man tage ud og se i sin fritid.